Velkommen til. I dag skal vi kigge på noget ret specielt. Stella X4 teknisk brev. Det er et værktøj, der er bygget til de situationer, hvor almindelig kommunikation med en myndighed simpelthen rammer muren, og hvor man er nødt til at redefinere spillereglerne. Så lad os dykke ned i, hvordan systemet egentlig er skruet sammen, både teknisk og juridisk. Okay, lad os bare starte lige på og hårdt med det her citat. Det kommer direkte fra kilden, og det sætter tonen med det samme. Det her er altså ikke bare endnu en klage eller en sur e-mail. Det er et system, der er bygget til at blive taget helt vildt seriøst. Og det er vigtigt at forstå, for der ligger typisk en helt historik bag. Måske endda politianmeldelser. Det er det, der giver det her brev sin vægt. Her er, hvad vi skal igennem i dag. Først, hvorfor er det her overhovedet nødvendigt? Så ser vi på, hvordan det fungerer rent teknisk som et sporingsinstrument. Derefter kigger vi på de 3 forskellige konsekvensspor, og så tager vi fat i opgøret med den såkaldte teflonkultur. Og til sidst, ja, hvad er den langsigtede plan med det hele? Så det første, vi skal forstå, er jo, hvorfor der overhovedet er brug for sådan et system. Det, vi ser beskrevet i kildematerialet, er en situation, hvor man simpelthen ikke kan komme længere med almindelig snak. Man kan se det som en slags sidste udvej, en form for nedværen, og tilliden er helt væk, og man som borger følger af fakta, og ens egne rettigheder bare forsvinder i systemet. Og det her er jo kernen i det hele. Når man som borger føler, man har prøvet alt. Man har været tålmodig, man har forsøgt dialog, man har været fleksibel, men svaret er bare tavshed, eller måske endda, at situationen bliver værre. Ja, hvad stiller man så op? Og det er lige præcis her, at et teknisk format som det her kommer ind i billedet, som en slags sikkerhedsnet. Den her opstilling viser ret godt, hvad det er for et skift, der sker. Vi går simpelthen væk fra den almindelige korrespondance, du ved, e-mails og breve, der er fuld af følelser og kan tolkes på 100 måder, og over til noget helt andet. Noget, der er bygget på benhårde, objektive principper. Alt skal kunne spores, og det hele er datadrevet. Hele pointen er jo at skære igennem alt støjen og låse fakta fast. Så er der ikke længere noget at være i tvivl om. Okay, lad os så dykke ned i selve maskinrummet. For vi skal huske på, det her er ikke bare et stykke papir eller en pdf. Det er faktisk et stykke aktiv teknologi. Systemet er bygget til at fungere som et juridisk sporingsinstrument. Tænk på det som en sort boks, der logger alt, lige fra det sekund, der bliver trykket send. Selve hjertet i systemet, det er det her begreb forensisk logning. Og det er virkelig vigtigt at forstå. Helt konkret betyder det, at i det øjeblik dokumentet sendes, så skabes der et digitalt bevis, der ikke kan ændres. Et bevis for, at informationen er sendt, og at den er modtaget. På den måde kan der aldrig nogensinde opstå tvivl om, hvad der blev sagt, og præcis hvornår det blev sagt. Processen er ret lige til og sker i 3 trin. Først og fremmest et helt præcist tidsstempel låser afsendelsestidspunktet fast. Dernæst bliver selve dokumentet forseglet digitalt. Det sker med en unik kode, en såkaldt hashværdi. Det sikrer, at ingen bagefter kan komme og sige, hey, det var ikke det, der stod i dokumentet. Og så kommer det 3. punkt, som er ret genialt faktisk. Hvis modtageren ikke svarer, altså hvis der er tavshed, så bliver det logget som en passiv accept af de fakta, der står i brevet. Og konsekvensen af alt det her, den er ret markant. Det fjerner simpelthen enhver mulighed for, at modtageren kan sige, de var uvidende. Fra det øjeblik, dokumentet lander i indbakken, er myndigheden juridisk set informeret. Slut med undskyldninger som det vidste vi ikke, eller den mail har vi desværre ikke set. Den går ikke længere. Men systemet er mere end bare en afsendermekanisme. Det er også et analyseværktøj. Kildematerialet bruger en god analogi. At sende dokumentet er som at sende et ping til et netværk. Man sender et signal ud for at se, hvad der kommer tilbage. Får man svar? Hvem svarer? Hvor hurtigt går det? Og vigtigst af alt, hvad gør de rent faktisk? På den måde kan man begynde at se et mønster. Handler myndigheden i god tro, eller er der tale om bevidst passivitet? Og det her bringer os så videre til, hvordan systemet rent faktisk håndhæver tingene. For hvordan sikrer man, at der ikke bare taler om tomme ord? Hvordan får man handling? Svaret ligger i et meget klart eskalerende system. Tænk på det som et trafiklys med 3 forskellige spor for konsekvenser. Lad os lige tage dem et for et. Først har vi spor 1, det grønne lys. Det er den bløde start. En invitation til dialog. En chance for at rette op på fejlen. En udstrakt hånd simpelthen. Men hvis den hånd bliver ignoreret, eller hvis sagen fra starten er alvorlig, så skifter vi til spor 2, det gule lys. Her begynder man systematisk at bygge en straffesag op. Data bliver samlet, og det kan ende med en samlet stævning af alle de involverede. Og til sidst har vi spor 3, det røde lys.
Det er nødbremsen. Det er til de helt akutte situationer, og her ryger der en direkte politianmeldelse af sted rettet mod de specifikke ansvarlige personer. Og det her leder os faktisk ind til selve kernen, den filosofiske tanke bag hele systemet. Det er et forsøg på at gøre op med det, som kilden kalder en teflon-kultur. Du ved, den der kultur, hvor ansvaret bare praller af på systemet, på kommunen, og hvor det er umuligt at finde ud af, hvem der egentlig har ansvaret. Og det her citat, det er simpelthen nøglen til at forstå hele strategien. Systemet er specifikt designet til at trænge igennem det her panser, det institutionelle skjold. Målet er ikke en abstrakt størrelse som kommunen. Nej, målet er de helt konkrete medarbejdere og embedsmænd, som træffer beslutninger i strid med loven. Logikken er, at i det øjeblik en ansat bevidst bryder loven, så er de ikke længere beskyttet af institutionen. Så træder det personlige ansvar i kraft, og det kan altså potentielt blive strafferet. For at gøre den her følelse af at være fanget helt konkret, bruger dokumentet en ret stærk analogi. Prøv lige at forestille dig det her. Du er spærret inde i en stor, kold lagerhal. Der er et enormt pres på dig, og du leder desperat efter en udgang. Men de døre, der skulle være nødudgange, ja, de er blokeret. Nogle holder dem lukket udefra. Og hvem er det så, der holder de her døre lukkede? Kilden peger på 3 specifikke gatekeepers. For det første DPO'en, databeskyttelsesrådgiveren, som kan blokere for adgangen til beviser ved at nægte at udlevere ens egne personlige data. For det andet politiklagemyndigheden DOP, som ifølge kilden passivt ignorerer klager over politiet. Og for det tredje Ankestyrelsen, altså den øverste klageinstans på f.eks. socialområdet, som her bliver beskyldt for systematisk bare at gummistemple myndighedernes afgørelser. Og når de her 3 instanser arbejder sammen, eller i hvert fald ikke gør deres arbejde, så opstår den her situation, hvor borgeren reelt er fanget. Okay, lad os zoome lidt ud og se på det lange spil. For det her Stellar X4-system er jo ikke bare tænkt som en løsning i en enkelt sag. Nej, det er en del af en meget større og langsigtet strategi. En strategi, der handler om at skabe reelle, varige forandringer og i sidste ende beskytte selve systemets integritet. Og målene, de er ret ambitiøse, må man sige. For det første handler det om at flytte hele dialogen væk fra følelser og manipulation og over på et grundlag af verificerbare fakta. For det andet at få afdækket de her dysfunktionelle mønstre, så andre borgere ikke skal igennem det samme. Og ja, i sidste ende er det store mål jo at forsøge at genoprette tilliden til den offentlige forvaltning. Der er også en teknisk detalje. For at sikre data bliver alt sagsdata opbevaret krypteret i schweiziske cloud-systemer, altså uden for landets grænser. Lad os slutte af med det her citat, for det er, synes jeg, en virkelig stærk påmindelse om, at bag al den her teknik, systemarkitektur og jura, der er der jo mennesker. En helt konkret menneskelig virkelighed. Citatet sætter en tyk streg under, hvor utroligt omkostningsfuldt det er, og hvilken enorm risiko man løber, når man tager kampen op mod et system på den her måde. Og det efterlader os alle sammen med et ret tungt spørgsmål at tænke over. Hvad er prisen for retfærdighed egentlig, når al normal dialog er brudt sammen?